Yo, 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 what's up team Fitpatcher, welcome to today's video, dagens kanal. Jeg håber I fresh, for det jeg. Lige nu, der klokken 11:30, og jeg tror det eller ej, jeg har næsten ikke fået lavet noget, fordi jeg næsten lige stod op. Det har bare været en super sløv dag i dag, men de dage, de er super normalt, og dem skal der selvfølgelig være plads til. Men nu skal jeg op og træne, ikke arme eller overkrop, vi skal træne ben i dag. Og jeg ser lige, hvor meget jeg tager med på bentræning her, men i hvert fald klar til at give den gas. Og i dag, så skal vi selvfølgelig have noget burger også. Som altid, det er bare en del af det. Jeg tager lige hul på den her bandit her. Lad os lige prøve den her, se om den kan noget. I forhold til det hele. Altid ryst jeres pre-workout, når det er, I har købt det. Eller når det bare har stået stille lang tid. Fordi at nogle gange, så har de bare lagt, og så skal man lige mixe det hele sammen igen. Og den bedste måde at gøre det på, er bare lige at gøre sådan her. Sådan der. Selvfølgelig. Skeen ligger helt nede i bunden. Og hvis I nogensinde undrer over, hvad de her poser de er, så altid lige lade en eller to. Men nogle gange så er der bare sådan 4-5 stykker i, og det er rigtig irriterende. Grunden til, at de ligger der, det er, at det suger fugten, således at det ikke bliver klumpet inde i. Jeg ved godt, hvis I har haft en pre-workout om for lang tid, eller bare generelt andet, eller sådan noget her, så bliver det nogle gange klumpet inde i. Og det er netop de der poser, der gør, at man undgår, at de bliver sådan klumpet. Så det er jo ret lækkert at have dem i, men nogle gange så er de også bare irriterende, fordi de fylder sindssygt meget. Og en anden ting, det er faktisk, at det er sådan dejligt at komme i gang med at vlogge igen. Det er min tredje vlog, det her. Hvilket er sådan ret nice i forhold til, at motivationen den er der sådan tilbage igen. Hvis man kan sige på den måde. Så lad os håbe, at det holder ved fortsætter hele året her, 2023. Lad os give den en ordentlig skal på YouTuberen her. Men vi shaker lige og vækser lige op her. Og en anden ting, en god ting er jo også, at nu skal vi til Tyrkiet her om 3 dage, og der kommer jeg til at være lidt lækker content, så kommer I med og se, hvordan for eksempel mine forældre de boede dengang, inden de kom til Danmark. Hvilket er ret spændende faktisk, fordi at det er en helt anden verden, føler jeg, når man kigger på, hvor de opvoksede, og hvordan de ligesom har levet for 30-40 år, dengang de var unge. Jeg glemmer at sige skål, men skål. Puha venner, første øvelse, lige 10 minutter sløb, dynamisk opvarmning, udstrækning, kalder vi ved. Og altid starter med walking lunges. Synes simpelthen, det er den fedeste og bedste øvelse, hate-love relationship. Fordi du kan virkelig bare mærke den, både lårene, baglårene, ballerne, hele muligheden, den kører bare. Og så kan du selv justere efter, om du tager lange skridt, kort skridt, om det skal gå lidt mere i ballen, eller om det skal gå lidt mere i lårene. Men summa summarum er fantastisk øvelse, virkelig god. Kører vi 3 sæt her, 2 gange, eller 20 reps, det vil sige 10 til hvert ben, så er vi fandme i gang med dagens træning. Let's go. Og som sagt, dagens bedste øvelse er lige gå i booty med den her bandit her. Lover for din uvendt øvelse, så der skal næsten ingenting til, før jeg virkelig kan mærke den. Men i den her øvelse har jeg fokus på at køre lidt lavere i kilo, og så højere reps, plus 15 reps i 3 sæt. Så det er det, der bliver kørt igennem på den her bandit. Så er der blevet trænet, og givet den gas, og vi er klar til at lave meal prep. Jeg er faktisk rigtig godt i gang. Prøv at se her. Meal prep is key. Rødpeberfrugt og agurker her. Og så laver jeg lige en masse gulerødder her med min smarte maskine. Den her, ikke? Undskyld. Er en game changer. Udover det, så har jeg lige lavet nogle kartofler sammen med. I gang med at lave en masse kylling her. Det er lige præcis det, der gør, at man når i mål med sin mål. Men tjek lige, hvor smart den her maskine er. Et godt tip er altid skærebræt og så videre. Ha' noget under, så den ikke glider. Fordi man ved jo aldrig 7-9-13, at der lige pludselig sker et eller andet. Men den her maskine, du lægger den bare ned, så bare lige gulerod fast. Glas. Og så bliver den altså lavet sådan nogle strimler her. Og det sparer dig altså sindssygt meget tid i forhold til at skulle skærebræt. Af sig selv. Og ej, min lille skat. Prøv at se, hvor stor hun er. Det er faktisk ret vildt. Hun er en ordentlig. Hun fylder noget. Og hun er begyndt at sparke. Vores lille bamse. Jeg er godt nok sulten. Okay, hun er sulten. Ærligt, så tjek lige det her. Så er der fandme mad. Og det her, det er bare luksusmad. De her fritager, lavet i den der Airbandi. Det er altså guld værd. Virkelig godt. Så, der er gensager. God kulhydratkilder, gode proteinkilder, vitaminer, mineraler, grønt osv. Lige ned i min mave her. Bum, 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 bum. Okay, det er et par timer senere, det er mørkt. Jeg ved godt, de her dage, de er så lidt stille og roligt fast. Der var rigtig mange ting i forhold til arbejde osv. Det er
er i januar, der er mange klienter, der starter op. Hvis du også vil have min hjælp, så hop ind på fitbytjekker.dk og se og hør meget mere omkring mit forløb og hvad jeg tilbyder, så jeg kan hjælpe dig med at komme i dit livsform. Men jeg vil lige give dig tre, jeg lukker den lige, fordi jeg ellers ikke begynder at give, tre nemme, hurtige, lige til tips, proteinrige tips, som jeg selv bruger rigtig meget. Så, are you ready? Nummer 1, det er den her bandit. Nummer 2, ups, det er den her. Jeg skal nok lige vise jer den. Nummer 3, jeg hænger lige herfra. Og så er den her. Okay. Nummer 1 tip, som jeg bruger rigtig meget på farten, når jeg skal have nogle hurtige proteins, og jeg ikke lige har fået noget, det er protein shakes, og specielt dem her fra Lidl, der hedder Min Bone High Protein Choco Drink, og så kan du også få dem med vanilje. De koster altså ikke mere end 13 kroner for sale her, og de koster altså 10 kroner for ikke så lang tid siden. Men som altid, når tingene bliver mere populære, så bliver de selvfølgelig også dyre. Nummer 2, det er, det går lidt i hånd i hånd, fordi at den er nemlig også fra Lidl, de her high protein buddinger, som er sindssygt lækre og gode og nemmer lige til, og de er heller ikke så dyre. Jeg tror også, de koster omkring de her 13 kroner for sådan en bandit. Det er altså 20 gram protein, du får. Og et ekstra pro-tip, det er, hvis du under bulk, så kan det være en rigtig god idé at toppe den med noget nødder, eller med noget cereal, altså sådan noget som Cheerios og Coco Pops og sådan noget, bare lige for at få ekstra sådan sprødhed. Og den sidste, det kender vi alle sammen. En god klassisk proteinbar er virkelig lækker at have med på farten, fordi at det nemme og hurtigt 20 gram protein, du får højst sandsynligt, det er næsten alle proteinbarer efterhånden. Det er bare lækkert, og så er det kun omkring de her 200 kalorier, så det er en hurtig nem snack, som holder dig lidt mæt i noget tid, så du ikke tænker, så drejer vi på McDonald's, og så køber vi bare en ligegyldig junk food menu, som vi alligevel er bagefter kommer til at få fortryde højst sandsynligt. Men her har du det altså, og hvis du er hardcore, så tager du alle tre på én gang, så har du altså, skal vi se her, 75 gram protein her, og det er altså ret meget, men prøv at lade mig gøre det, fordi så kan jeg love dig for én ting, at du får det vildeste toiletbesøg bagefter. Så nøjes med lidt af gangen, så er det altså rigtig godt for mig. Men bare lige hurtig opsummering. Protein shake, proteinbudding, proteinbar. Bum, så er det altså rigtig godt med. Så har vi lige været i menu, og vi får lidt at spise. Og jeg har fået min længe ventede pakke. Tut, du skal lige komme og hjælpe mig her. Den her pakke, den har jeg glædet mig sindssygt meget til, fordi at det er faktisk noget, jeg har haft kigget på lang tid. Men i sidste øjeblik, dengang først, at jeg kiggede på den, der besluttede jeg mig for noget andet. Men nu tænkte jeg, nu skal jeg bare gøre det. En gang imellem, så skal man bare lytte på sin mavefornemmelse, og så gøre det, som man altid rigtig gerne vil. Da-dam, da-dam, da-dam. Da-dam, da-dam, da-dam. Ej, var det det? Yes. Ninja. Langt om længe, så har jeg fået min Ninja blender. Og ved du hvad? Jeg har købt den her, som er markant bedre end Ninja'en. Altså den her fra Vilfa. Den er sindssygt god. Den kan alt. Altså det er sådan en, de også bruger på bar og sådan noget til at lave drinks. Fordi at den kan holde til så meget, fordi den er så kraftig. Men til mit forbrug, der er den super overkill og passer ikke ind. Fordi det, der passer ind med mig, det er det her. Det her med, at jeg bare kan tage den med. Og det kan jeg ikke med den anden, fordi der skal jeg til at hælde den over i en speciel bunk, og så gør jeg derfra. Så derfor passer den ikke ind til mig. Og det betyder, at jeg er i gang med at sælge den, så hvis jeg vil købe den, og jeg hurtig, hvis den ikke er blevet solgt på nuværende tidspunkt, til kun 1000 kroner, og den koster altså normalt 3000, men man kan også godt finde den på Price Runner til 1700-1800 kroner, så derfor 1000 kroner tjekker du alligevel. Men nu skal det ikke handle så meget om det, der skal handle om den her bandit her. Jamen altså, 200, den fylder heller ikke lige så meget. Hehe. Lad os se her, der fører låg med der. Super simpel, dejlig, simpel, lille, elegant. Glas. Sugekop som alle andre også. Og en god størrelse her. Ikke for lille, heller ikke for vulgært stor. Så der ser sig sådan her ud. En god shaker der. Bum. Så skruer du altså bare den her af, når det er. Af og på der. Bum. Når du er færdig, tag den der af. Sæt den der på. Glas. To go. Så den her klar, så kan den, når du lige har skruet den her på den her, give den gas der. Seriøst, det var bare det, jeg skulle have gjort fra starten af. Man skal bare seriøst holde sig til sin mavefornemmelse, skulle jeg til at sige. Men lækkert, jeg skal nok lige teste den. Jeg skal ikke bruge den nu, men jeg tester den når, lige så snart, at jeg bruger den første gang til jer derude. Så jeg skal se, hvor lækker den egentlig er. Men anyway, den her er, hvis du virkelig skal have noget, der er sindssygt god kvalitet, og du ikke har penge til at købe de top, altså helt professionelle, som rigtig juicebar, som man bruger, som kan holde til at blive kørt igennem flere gange i timen,
så er den der altså det næste, så du kan få fat i. Jeg har undersøgt meget, så tror jeg. Men nu skal vi bare have noget. Når vi har skåret frugt ud, så skal vi se serie, og så er det faktisk bare en dag i dag, som er super chill. Har stået på træning, arbejde, hygge og så videre. Og som sagt, to dage tilbage, to hele dage i Danmark, så skal vi til Tyrkiet. Og der får I selvfølgelig også lov til at komme med. Men jeg er stolt af mig selv, at det er min tredje eller fjerde vlog nu, og jeg er stadig on fire. Så igen, tak fordi I følger mig. Husk at følge mig på Instagram, fitbytyrker. Hvis I også vil, så følg Sarah tit på Instagram. Og ellers, giv den her video et like, og så ses vi bare til næste video!